Mit navn det er Nette. Jeg er på vej ind i trøbutikken til fitting. Jeg håber, de kan hjælpe mig med at finde den rigtige BH, da jeg har fået 2 børn, og jeg synes, at mine børn mangler fylde. Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad de har at sige, og se, om vi kan finde en god BH. Følg med. Når vi har kvinder, som kommer ind, som har født nogle børn, så har de mange gange tabt en smule fylde i barmen. Og ud fra det er et rigtig godt tip at komme ind og få en ny fitting, fordi mange gange så viser det sig, at når man har tabt sin fylde, jamen, så har du også fået en ny omkreds og en ny sko i barmen. Det første vi gør, det er selvfølgelig at fitte vores kunder og finde den nye størrelse. Det der er rigtig vigtigt, det er, at omkredsen sidder tæt omkring kroppen. Når man ikke har så meget fylde i barmen, så vil man oftest gerne have en BH, som gør det, den runder. Visuelt så er det godt at gå efter det sorte look, for det gør mange gange, at brystet ser lidt større ud. Samtidig så er det også godt at gå efter invertering i skålen, og måske en halvskål, som gør det, at man får rundingen frem, og man får bræstet brystet en lille smule sammen. Vi kvinder, vi bliver jo også en lille smule blødere i kroppen, når vi har født nogle børn, eller hvis man har tabt sig, eller man træner meget. Det kan shape ligesom gøre noget godt for kroppen. Det gør det, at det går ind og fjerner alle kanter, og det fjerner, hvis man har en spuler, man gerne vil af. Og blandt andet i denne her Magic Boost, som Annette fik på, der er også lavet en smuk shape til og trusser.